Mørbradbøffer. Her viser vi dig, hvordan du laver den perfekte mørbradbøf. En mørbrad kan både tilberedes helt i ovnen, eller den kan skæres til bøffer. En hel mørbrad den skal brunes på en varm pande, og alt efter størrelse have 20-25 minutter i ovnen. Du kan lægge den i ovnen med krydderurter, hvidløg og smør, alt efter smag. Vi viser her, hvordan man tilbereder mørbraden som bøffer. Det er lidt lettere at styre tilberedningen, og du er sikker på, at du får kødet præcis som du vil have det. Start med at pudse mørbraden af for fedt, og senere, hvor meget du fjerner, det er en smagsag. Men husk, at fedt giver ekstra smag til kødet. Skær mørbraden til bøffer. De må gerne være høje. Det tager lidt længere tid at tilberede de tykke bøffer, men der er meget mere smag og saft i dem. Sørg for, at din stegepande er meget varm, og hæld smagsneutral olie på. Raps, vindue eller solsikker bedst, når du skal stege ved høj varme. Læg bøfferne på og start med at brune dem på alle sider. Når de er brunet hele vejen rundt, så skruer du ned for varmen. Læg en stor klat smør, krydderurter og eventuelt hvidløg ved. Brug en ske til at fordele det smeltede smør over alle bøfferne, så får de mere smag. Vent med salt og peber til bøfferne er færdige. Salten trækker nemlig smagen ud af det fedtfattige kød. Nu skal kødet stå og hygge i 4-6 minutter for svag varme. Du må gerne vende bøfferne hvert minut, for saften søger ned mod varmen, og når du vender din bøf, så sørger du for, at så meget af saften som muligt ender i midten af kødet. Skal dine bøffer være røde, så regn med ca. 8 minutter på panden i alt. Skal de være medium, så skal du stile mod 10 minutter. Det er svært at give et præcist minutantal på tilberedning af bøfferne, så mærk i stedet for på kødet. Jo blødere det er, jo rødere er det. Giv de færdige bøffer salt og peber og lad dem hvile samtidig som de er stegt. Du kan også hælde lidt af smøret og krydderurterne fra panden over bøfferne, mens de hviler. Det giver ekstra smag.